Hej alle sammen, i dag har jeg et tag til jer, og det er meget langt siden jeg har lavet tag sidst. Det er mit første efterårstag i år, og jeg har planlagt et mere tag, som er efterårsrelateret. Jeg ved ikke, om jeg kan lave flere tags hele året, men nu må vi se. Jeg vil lige med det samme undskyld for lyde fra vores loft, fra herude, fra generelt på baggrundslyde, fordi vi har nogle håndværkere på besøg, og vi vil lave noget ved vores tag og vores hus. Så jeg håber ikke, at det generer jer alt for meget med det her. De har også en radio på loftet, så det er helt fantastisk. Så hvis der kommer noget baggrundslyde og sådan noget, så er det bare derfor. Men jeg vil prøve at snakke så højt jeg kan, så I kan høre det. Okay. Og mange af de her spørgsmål er, det er en amerikansk tag, så derfor er der mange spørgsmål, der decideret er amerikanske. Så det kan jeg ikke lige svare på. Men nu vil vi se. Der er 15 spørgsmål i det her tag, det hedder Sweater Weather Tag, og jeg fandt det inde på Ingrid Nielsen, også kendt som Miss Lamorosis kanal, min yndlings-youtuber. Så jeg tænkte bare, at det lød mega sjovt, og så tænkte jeg bare, hvorfor ikke bare det? Og by the way, jeg har en anden baggrund i dag, jeg håber, at den er alt for rodet, og sådan, men jeg tænkte bare, at der var super godt lys lige her, så jeg tænkte hvorfor ikke, lad os da bare komme i gang. Så. Første spørgsmål er, dit favorit duftlys, og vi har ikke sådan nogle deciderede duftlysbutikker her i Danmark. Det er ikke så meget sådan noget Bath & Body Works, sådan noget ligesom herovre i Amerika. Jeg ved ikke rigtigt. Altså jeg bruger heller ikke et duftlys, så jeg ved det ikke helt. Men hvis jeg skulle sådan sige en eller anden... Jeg har kigget inde på Bath & Body Works hjemmeside, og der er et duftlys, der hedder Leaves, eller sådan et eller andet retning. Blade på dansk. Og det synes jeg så ret lækkert ud. Bare farven så meget lækkert ud. Jeg ved ikke, hvad den dufter af, men den skulle duft. Jeg tror, den dufter af græskar. Jeg er ikke helt 100% lækkert, men den så meget, meget lækkert ud. Næste spørgsmål er kaffe, te eller varm chokolade? Okay, første ting er meget udelukket. Jeg drikker selv ikke kaffe. Te drikker jeg konstant, og varm chokolade det drikker jeg synes også bare konstant, når det er, vi snakker vinter, efterårs, månederne. Så... Og det sundeste er te, og det mest usunde, det er nok hot. Varm chokolade. Jeg er nødt til at sige te, eller nej, nu er det jo et efterårstag. Så hvis det nu er som efteråret, det skal jeg meget sjældent, jeg ellers drikker varm kakao, så jeg tror, at jeg varm kakao sådan til efterårstaget. I anledning til efterårstag, så varm kakao. Tredje spørgsmål er, bedste efterårsminde, du har. Dit bedste efterårsminde. Hvis vi decideret skal sige efterårsminde, sådan. Hvis vi decideret skal sige efterårsminde, så må det have været, jeg tror 3 eller 2 år siden, hvor det var efterår, og så i efterårsferien, så var vi, vi havde givet min farfar en tur til Harzen, alle os kusiner og hans børnebørn, ja, hans børn også, min far, min fester. Ja, vi var i hvert fald i Harzen, og der var virkelig, virkelig flot, da det var sådan efterår, fordi det var meget sådan med farverne, og vi kørte seriøst igennem en skov af efterårsfarver. Det var virkelig, virkelig flot. Så hvis det er, jeg skal vælge et godt minde fra efteråret, så må det være det. Næste spørgsmål. Hvilket make-up trend foretrækker du? Mørke læber eller winged eyeliner? Jeg vil sige mørke læber. Jeg er ikke så meget for det der winged eyeliner. Må jeg ærlig indrømme. Jeg er mere til det der mørke læber. Så næste spørgsmål. Bedste duft til efteråret. Og her har jeg valgt den her. Der har jeg valgt, jeg ved ikke om det er sådan en decideret duft. Body Mist, og den er fra Victoria's Secret. Og den har jeg købt ind i Føtex, hvis du skulle spørge. Der var bare engang her for, eller her i efterårsferien, der havde vi 3 dufte fra Victoria's Secret. Og så slog jeg sig til og købte den her, der hedder Pure Seduction, tror jeg. Red Plum, Rød Blomme og Fresia. Den her har en lidt mærkelig farve, jeg ved ikke. Kan I finde den? Det tror jeg godt, I kan. Og den indeholder 250 ml, og den dufter. Så det skal jo dufte, du klarer nemlig ikke at kan. Den dufter, sjovt nok, af blomme.
Den dufter meget frisk i forhold til sådan, at det er en blommeduft. Den har bare en rigtig, rigtig god, dyb efterårsduft, den her. Den dufter ikke græskar, det er gået helt fint. Nej. Næste spørgsmål er favorit Thanksgiving mad. Jeg fejrer ikke Thanksgiving. Jeg bor ikke i Amerika, derfor fejrer jeg ikke Thanksgiving. Så det ved jeg ikke. Syvende spørgsmål. Hvordan er efterårsvejret her, hvor du bor? Eller hvor du bor? Hvordan er efterårsvejret, hvor du bor? Det er meget sådan... lige så snart vi siger 1. september, bum, så begynder bladene at falde ned af træerne. Og det hele begynder at blive sådan rødt og gult og grønt og mega flot. Men til gengæld er det også virkelig blæsende, koldt, regnfuldt og bare træls vejr her, hvor jeg bor. Så det er lidt træls. Næste spørgsmål er mest den sweater, du har på mest. Og sjovt nok, fordi jeg har haft den på mest, så er den til vask lige nu. Jeg kan se, om jeg kan finde nogle billeder og så sætte dem ind den her, hvor jeg sidder og snakker om den. Det er en sweater fra Only. Jeg har fået noget puder, hvor... Ej, jeg ved det ikke. Det er en sweater fra Only, og den er sådan hvid og og sort. Og har lidt farver inde i sig også. Næste spørgsmål. Must have nylak det her efterår. Min must have nylak, hvis jeg skulle vælge en. Og jeg har valgt en af de tre efterårsnylak, jeg har set mig snakke om før. Men det er denne her. Poppy Eye. Den hedder Poppy Eye Squash Gold. Den er sjovt nok fra deres sommerkollektion, hvilket er mærkeligt nok. Ikke passer mig, fordi at, hvem siger, at det her det er en sommerfarve. Jeg vil sige, sommer det er så meget pange og skrigefarver. Det her det er vist ikke lige en skrigefarve. Men det er en bordeaux-rød, brunlig, flot farve her til efteråret. Næste spørgsmål. Fodbold eller hop i blade? Hop i blade. Jeg kan ikke lide fodbold. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke lide at spille det. Åh nej, det interesserer mig ikke. Så hop i blade, det lyder mega sjovt. Skinny jeans eller leggings? Den er ret svær, fordi på den ene side vil jeg pisse gerne gå i leggings konstant, men det kan man ikke bare solgt i, fordi leggings er ikke bukser. Jeg tror, jeg må sige skinny jeans, fordi det er sådan... Det holder mig varm, når det er koldt udenfor. Combat boots og ox. Altså, combat boots eller ox. Jeg må sige combat boots i forhold til de billeder, jeg lige har set af dem. Har græskarsvagen fortjent hypen? Altså, nu kan jeg personligt ikke selv lide græskar overhovedet. Altså, spise det... Det får jeg bare ikke godt af. Men at skære græskar, det er faktisk mega hyggeligt. Men græskarsvagen, ej. Den har ikke fortjent sin hype. Den sidste spørgsmål er favorit efterårs tv-show. Det må være, jeg ved ikke om det er tv-show, men det er en serie, der hedder Switched at Birth. Okay, nu kommer mine bøjleproblemer lige sådan i gang her. Switched at Birth. Wow, jeg skal holde på skærmen. Det der, det kan jeg ikke lige overskue. Jeg skal vælge et tv-show, her fra Danmark, som det der. Jeg har ikke så der, når jeg siger det, men... Love Deluxe. Det lyder så kikset, når jeg siger det, men Loppe Deluxe, tror jeg, det hedder. Det der på TV2, hvor der er nogen, der tager ud på markedet for at så sælge tingene videre til en bedste fortjent. Det kan jeg virkelig godt lide at se. Jeg var underlig, men sådan er det bare. Og sidste spørgsmål er, hvilken sang får dig virkelig i den der efterårsstemning? Jeg kan ikke kunne finde nogen sådan ordentlig sådan efterårssang, men det jeg sådan hører lige for tiden, ikke også? Det er Superheroes med Script, den får mig sådan okay meget stemning i sådan efteråret. Jeg kan sikkert høre den hele år rundt. Jeg er ikke sådan en, der har sådan bestemte sange til hver eneste årstid. Derfor er det pisse svært at finde sange til mine efterårsvideoer, fordi jeg har det bare ikke rigtigt. Yes. Det var hele tagget. Jeg vil tagge nogle bestemte personer nede i beskrivelsesboksen, så dem kan I tjekke ud, hvis I gerne vil... Eller... Selvom du er tagget, og så tagger jeg selvfølgelig også dig. Tagger alle, der ser den her video. Og så tagger jeg nogle bestemte personer. Så... Yes! Jeg tror, at det var alt for den her video. Good!
I må have en fantastisk indsigt. Vi ses igen. Vi ses.